Hej alle sammen, og velkommen til den her Fortnite-video. I dag skal jeg spille lige kreativ her i Fortnite. Og ja, det er det ikke lige. Så jeg har ikke spillet Fortnite så meget helt, så I se, jeg kunne godt lide den er nice. Eller, jeg har godt nok set dem her, så ja. Men nu, i dag skal vi spille kreativ, så jeg hopper bare lige ind. Fordi jeg skal prøve nogle ting og sådan. Så ja, altså, det, altså jeg har ikke prøvet den der kanon, men altså, jeg ved ikke hvad for nogle nye ting, men jeg kunne godt tænke mig at spawne nogle af de her ting, fordi jeg ved godt, Tilted Towers og sådan noget, det er kommet tilbage, så, ja, det skal vi jo bare prøve, og se, jeg har sættet min i den her, de her land. Okay, jeg skulle bare lige se, om I kan se noget. Okay, så altså, kommer lige, skal jeg dernede? Så kunne jeg godt tænke mig at prøve at stille noget lige her. Sjov. Jeg tror, jeg skal få det der. Og så kan I egentlig se godt nok? Så nu er jeg bare prøve at spawne det her. Okay, nu kan man da lige mens jeg se noget. Jeg ved ikke, ja, det var ikke så godt. Okay. Ej, det ser faktisk meget godt. Jeg ved ikke, hvor langt kan jeg bare lige der. Okay. Jeg tror lige, jeg skal over og prøve det her. Fordi jeg kunne godt lide ting at prøve nogle af de ting, før jeg går ind i games, når jeg spiller. Hvad er det her? En vindmølle, eller hvad? Den kommer ind. Wow. Hvad? Kan man komme ind inden? Det her, det er dem her. Hvad? Dem har jeg godt tænkt mig at prøve. De vil være ret cool, synes jeg. Okay, det ved jeg ikke. Men bagefter det her, så tror jeg lige, jeg hopper ind i et game. Jeg tror, jeg spiller Team Wumble, fordi så tror jeg, det bliver lettere og undersøge Tilted Towers, for så kunne jeg godt lige lande i det, Tilted Towers. Okay, så er der også nedunder her. Jeg hugger det bare lige, så passer. Nej. Men det er fint der. Så nu klipper jeg lige, og så hopper jeg ind i et game. Det skal være lige der.
hvis det ikke er damage. Ja. Okay, nu er jeg i gang med live, så... Ja. Ellers kunne jeg også bare hoppe ind i noget playground, tror jeg nok. Altså, jeg er ikke så god til at spille, så... Altså... Jeg tror, jeg hopper ind i noget playground. Den har jeg til det. I kan ikke høre lyden sådan, eller det burde I ikke kunne. Så kommer vi ind. Okay. Okay, den optager faktisk meget godt der. Jeg ved ikke, om I kan se mig sådan her. Jeg sætter bare mig, der kan se. Okay, meget. Jeg bruger sådan set min telefon til at optage. Hvad tager vi her? Aha, vi har lige lidt lag. Hvad laver vi? Hvad? Okay, så kommer jeg ind nu. Wow. Der var ret mange, tror jeg nok. Okay, hvad er det her? Oh nej. Det er nu værre. Vi er allerede i gang. Jeg kan ikke lide det her. What? Hvad sker der? Kan du komme bagfra? Hej? Nu? Ej, jeg skulle lige tage en opskåber. En opskåber, eller hvad man kalder det for. Dræber jeg ham lige. Ej, der er noget skubbe han mig, altså. Jeg står bare og venter på, hvornår de spawner her. Der er jeg 50 HP. Den dør ikke rigtig lige her. Nej, du må ikke pikke af så. Jeg kan ikke finde ud af at skyde det her. Wow. Ej, okay. Jeg tror, der var en, der snipede mig der. Okay, hvis det ikke lige det var sådan her. At man gjorde det. Wow. Nej.
Okay, ja, ja. Ah! Rammer bare aldrig. Nej, jeg ramte ham der. What? Nu kan jeg lige nok en til. Lige sådan op. Er der en respawn her? Må ikke. Det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide. Nu husk lige at smide like og abonnere til mig. Og det var det.